Johan, I står foran den sidste træningskamp, inden det går løs i Superligaen i næste weekend. Hvad skal kampen mod Hamburg bruges til i dag? Nej, men altså, det er en forberedende kamp selvfølgelig, og nu så vi spiller et par kampe her på et træningsleje, hvor vi er en tilbage, så selvfølgelig så er det sådan, at vi skal forsøge at finde de rette løsninger på kampen, som vi vil have, og at vi kommer godt i gang til ligaen starter. Det er det, til for. Hvordan synes du, udviklingen har været under træningslejren i forhold til at de ting, I har arbejdet med? Jamen, jeg synes, det har gået fremad. Rigtig, rigtig godt, synes jeg. Måske ikke, at vi har spillet den bedste fodbold hele tiden, men det er også vigtigt, at vi, når vi ikke gør det, at vi kan finde tilbage til vores spil igen. Og det synes jeg, vi gjorde i hvert fald her i sidste kamp her, synes jeg, vi kom i godt gang i andre halvleg, synes jeg. Det er selvfølgelig kun en træningskamp og så videre, men det er alligevel mod Hamburg på et stort stadion og en slags finale i den her lille træningsturnering. Har det nogen betydning, at der er de omstændigheder omkring kampen? Nej, men altså, vi vil altid vinde kampe. Sådan er det, og jeg synes, det er meget nemmere at komme tilbage og starte ligaen med at vinde lidt kampe frem til ligaen starter, synes jeg. Så får man lidt selvtillit med det. Så synes jeg, det er en lille turnering, men det er alligevel en turnering, man kan vinde, så vi vil have en lille pokal med hjem. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.